Valpen Valter i parken. Han er kun 16 år gammel og ikke helt vant til parken. Specielt er han ikke vant til store hunde som Charlie. Charlie er god til valpe, og han prøver, om han kan lokke Valte til at lege med en bold. Men Valte er meget mere til en pind. Charlie giver dog ikke op med bolden. Charlie gør endnu et forsøg på at gøre bolden spændende. Men Valte er ikke sådan at lokke. Valte får kastet bolden lige hen til sig. Men han skal ikke have noget klinket. Han ved godt, han er en lille en. Så er det bedre at holde sig til en pind, som ingen andre er interesseret i. Charlie har lagt sig og ruer på bolden, mens Valte får en godbid af sin ejer. Åh, Charlie ville virkelig gerne have Valte med i kampen om bolden. Han lægger den på jorden og håber, Valte vil springe efter den. Men det gør Valte ikke. Valte får igen kastet bolden hen til sig. Men Charlie lader ikke Valte få bolden. Han snupper den i et spring, og Valte skynder sig væk. Nu lægger Charlie bolden, og Valtes ejer lokker ham hen. Valte forsøger, men Charlie hapser bolden. Så let skulle det heller ikke være. Charlie opgiver for Valte til at kæmpe for bolden. I stedet ruller han sig på den. Den lugter skønt af mange hundemunde.